Rasmus, vil du lige være venlig at gå udenfor? Hvad siger du? Vil du lige være venlig at gå udenfor? Ja. Ja. Vil lige hænge af dem. Hallo? Det var en befaling! Kortqvists angreb var en befaling! Hvad biler du derind og trods mine ordre? Så er det det, der kommer til dig. Journalisterne har ført mig bag lyset. Alle tager og løjet mig lige op i mit åbne ansigt. Selv Deadline! Hele nyhedskropset er en flok usle, illoyale kujoner. Kirsten Birgit, undskyld, ja, det der kan jeg ikke sidde og tillade, at du sådan håner og spotter og latterliggør nogle af de journalister, som hver eneste dag arbejder i kanalen. Det er nogle kujoner! De er forrædere, og de er nogle skidser! Kirsten Birgit, det du siger, det lyder fuldstændig forrygt. Vores nyhedsfolk er en skamplæk på det danske folk. De har ikke så meget som en græn ære i deres krop. De kalder sig selv for journalister. Har gået på journalisthøjskolen og uddannelsesinstitutioner i årevis. Bare for at lave en copy-paste pressemeddelelse. Og nogle nyhedstelegrammer fra firmaer og regeringer og EU. Årevis har I saboteret mine planer. De har ikke gjort andet end at lægge hindringer i vejen for mig. Det jeg skulle have gjort, Adam, det var at likvidere hele den siger statsmagt. Præcis som Sjælen gjorde.